Og det er utroligt, så mange jantere, der er med. Ja, det spreder sig lidt. Der kan være gode resultater med en jantere indimellem. Der er kun to ikke danskere, ellers så er det danskere. Ja. Ja, men det er altså ikke nok bare at flyve i jantaren. Man skal sgu også have lidt held i sprøjten. Ja, det skal man. Og tålmodighed. Ja. Det der bekymrer mig lidt med dagens opgave, det er sådan set, at skrænderne er ikke særlig gode, og der er ikke ret mange skud. Men den er jo så kun på 219 km. Det er jo ikke fordi, det er så meget. Men det kan selvfølgelig være ublivet. Ja, men altså hvis man kommer... Altså den, jeg forestillede mig noget med, at den kunne tage noget, der ligner halvanden time. Måske en anelse mere, men så er noget i den retning. Det kommer an på, hvor lang tid det tager at kravle op til anden vandpunkt. Det kan hurtigt blive en parkeringssted, og så en 2 timers opgave. Ja. Ja, man kan få fat i. Ja. Og der er der to brødre, eller hvad fanden det er for noget. KT1 og 1SW. Det er sgu da samme navn. Ja. Eller i hvert fald efternavn. Ja, det er rigtigt. Ja, kommer han med, Jensmund? Ja, det er ikke godt at vide. Men jeg kan da se, at der er der 80 logget ind på nuværende tidspunkt samlet. Ja. Men var det aflyst den 25. Det var det vel egentlig ikke. Altså på søndag. Jo, jo, Balle. Den har jeg afsluttet konkurrencen. Ja, jeg tænker, ja. Nej, men der er vist heller ikke den her. Der er torsdag den 29. og så torsdag den 5. Ja. Ja. Det er fint. Ja.
Nå, vi må jo se, hvordan det går. Ej, det flot. Det kunne da være rigeligt. Hold da, ja. Okay, vildt. Nej. God aften, Claus. Så er der jantarfest. Jeg ved ikke om det er en fest, men der er i hvert fald jantar. Ja, det er det. Vi kan simpelthen ikke håbe på, at det bliver en fest. Ej, halski termik, og vi kan jo ikke fræse på den der, på de kanter der. Kan vi det? Nej. Okay, hvordan det Jamen, var det fordi du fik flotter? Ja. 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 Det går bare hurtigt i den vej.
Jeg glemte at se, hvor højt vi kommer op. Kommer vi så højt op i dag? Nej, 4.000 watt. Ja, jeg synes, det var lidt i yderkanten her, ikke? Altså, det er ikke så voldsomt højt. Nej, det er jo ikke yderkanten. Det er ikke så voldsomt her. Nå, men det er sådan noget, er ikke noget problem for mig. Det plejer ikke at være det, jeg går ned på flotter. Nej. Andre dårlige dispositioner kan jeg sagtens sætte ud af. Det gik sgu da meget godt 17.30 i dag, synes jeg. Ja, det gik. Der var måske ikke nogen dispositioner. Det var fløj du bare. Ja, der fløj jeg bare. Lad jer til ham, der vandt, han fløj en anden vej, end vi gjorde. Han fløj nemlig lige ud hele vejen, altså hvor vi drejede over og tog de andre, den anden bjergkæde, der fløj han hele vejen lige ud. Og kom ja, faktisk lige så højt eller højere over og vendte først vendepunkt. Så det havde ikke været så dårligt at køre den vej, det. Nej, hvor var det? Og vi har da nogle af de hårde drenge med her også, kan jeg se. Altså foruden dig og Finn. Haha. Det var Tim den anden, og så Chris, han er der jo også jo. Når han ellers skider. Og Egon kan jo godt ind imellem. Ja. Det lyder godt. Lad os nu se. Og Torben, han er blevet bedre og bedre. Og Torben, han siger, han ikke kan finde ud af. Torben har sgu altid fløjet godt. Ah, ikke i bjerg. Men det bliver også primært til mig, det her. Ah, mund dog. Vi skal da også ride på det, fordi de der kamme der skal ikke det. Egon, der var det dig, der førte anden fører. Er Egon på frekvensen forresten? Det ved jeg ikke. Jo. Det var dig, der førte anden sidste, Egon. Nu laver vi det samme nummer igen. Nej, jeg trækker den lidt i ørene i dag, tror jeg. Jeg gider sgu ikke at blive jagtet. Okay, det må du undskylde. Ej, man bliver lidt stresset, når de kommer bagfra. Jeg har godt 2,5 her syd for pladsen. Ja. Ja, det er fint. Kan du nu se, at stige op, Finn, inden jeg kommer op til dig?
okay, ja, jeg flyver lidt stærkere, så jeg ikke kommer derop. Ja, ja, kommer op under dig hele tiden. Du har nok ikke vand med, så. Ej, det var sgu synd, Torben. Sådan er det, man giver modstanderne nærmere, ikke? Al psykologisk krigsførelse er tilladt. Ja, nu er jeg også ligger fra 130 sådan tid. Jeg tror, den dør nu. Uha, det var ikke lige det. Der bliver nogle gange, det bliver sværere i top, så indhenter dem nede under en uge. Okay. Ej, den er ved at være helt død nu. Så vidt jeg kunne se, så var boblerne spredt end normalt. Ja. Den lille variation. Derfor så kan en jantar godt være en fordel. Specielt i de små snævre bobler. Ja.
noget nemmere med den her Janta at flyve til Tamik, end det var med Nimbus 4'en. Ja. Til gengæld glider den ikke helt lige så godt, men man kan ikke få både i poser og sæk. Nej. De hopper ud af mange. Ja. Ikke. Ja, god tur, ikke? Tak, tak, tak. Thank you.
da ikke så længe at finde en 3 meter bombe. Så har man fundet ud af, at de findes. Ja. Ja, man skal lidt højere op, tror jeg, så bliver det bedre, ikke? Nej, det ved jeg ikke. Jo, det kan være. Jeg tog den her i 2000 meter. Ja, den her ligger i, den giver også sådan 3-3-1. Og det var først over 2200 meter, at den begyndte på det. Ja, okay. Thank you.
er korrekt. Ja, den er fin. Ja. Jeg var faktisk på vej ud til den lille, der står længere ude, men så kunne jeg godt se ham eller midt, han steg af pungen til, så tænker jeg, man. Det kan være, den dør, inden man når derhen. Ja. Ja. Ja, jeg også. Nå, du ligger på min højre, kan jeg se. Ja. Det er Big der, han går i hvert fald også meget målrettet derinde. Han må lægge sådan til venstre for dig, ikke? De antager, hvor meget må den flyve. Ja, men efter din makreltrup. Den sjældent betalte sig over 100. Nej, men er maksimum. Nå, det er 250, det er en. Ja, den har ikke nogen røde indikator på fartmålerne, er det du hensyder til? Ja. Jamen, den, jeg har downloadet en anden fartmåler. Den siger 250. Ja, nu misser jeg den her øv. Ja, så Chris, er der stadigvæk liv i det? Nå, det er ikke så godt, som det har været. Det er da ked af at høre, når jeg nu kommer helt hernede igen. Ja. Jeg har nu stadigvæk til at give to ud her. Jo.
positivt, det er, at nu er man højere op, end man startede ugen lige. Ja. Og vi er dog kommet fremad. Jamen, det er det. Men man driver meget. Thank you.
kom du over i, Chris? 22. Ja, så nytter det jo ikke noget der, hvor jeg er jo. Nej. Så god som den, du gav mig for lidt siden. Ja, det er spændende, hvor højt du får senere. Det er rigtigt. Omgang her, det gjorde der ikke noget. Nej, det var rigtig, rigtig godt. Tak for det, Chris. Det kan godt betale sig en gang imellem lige at... ...at fortælle. Bare ikke til for mange. Nej, men jeg har slukket for den. Har du vendt, Egon? Ja, ja. Nej, det er flot. Tillykke. Jeg synes, det tog lang tid. Ja. Men 3400 venter jeg i. Ja. Det var det, man skulle næsten skulle have, faktisk. Ja, det kan jeg godt se. Thank you.
der lige noget, du skal hen og overfinde. Men du ligger der meget godt, Finn. Ja, det er sgu gået godt for Finn. Thank you.
som du kan sige til ham, det går slet ikke for mig. Nej, du skal lige have lidt højt på det her. Jamen, der er ikke noget liv i det her. Jeg har godt den hold, der du lå på før. Ja, du er også kommet til en der sted, Torben, skal du regne med. Jeg har godt gjort det. Men jeg har ikke været ude at vælge endnu, jo. Aha. Jeg kan sgu ikke komme over den der hen. Oh.
fald en tur med nogen ude foran bilen. Må man sige. Det her håber jeg på. Det er også godt for dig, ja. Ja, det er et godt transportstykke, det her. Med den der Nimbus foran, det er ikke så dårligt. En halvvejs efterhånden. Nej, det har vi ikke. Jeg tror, hvad hedder han? Egon, han er ved at opføre vendepunktet i smuts.
vi er en flok. Ja. Sted, hvor man kan få noget ordentligt lift, men det synes jeg ikke, der var 2 meter, 1 meter og sådan noget. Ja. Så det her, det tager jeg som en øvelsestur. Ja, han er ikke for klog. Jeg er sikker på, han ved, hvad det handler om. Det er også det højeste bjerg i Marokko. Ja. Lige ved 4100. Okay. Det er et stykke op i hvert fald. Thank you.
Var der vand, Chris? Nej. Ikke hvis det er andet vendepunkt, du snakker om. Jo. Det er det høje. Jeg mangler kun 3700 meter, jeg kunne vende. Åh, nu kan jeg sgu se dig jo for fanden lige pludselig. Ja. Har du vendt ikke om? Nej. For jeg kom for lavt ind herind. Ja. Så er der lige nogle skyer hen mod vendepunktet. Ja. Kører bare ind og rører, ikke? Wow. Du skal bare have den røde center der, ja, ja. Skift farve. Thank you.
Nej, vent. Nej, der mangler sgu lige noget endnu. Så vidt jeg kan se, så ligger den førende 20 km foran mig. Thank you.
er det nok bedre at køre den vej ned ad Tim. Det er sgu ikke rigtigt. Nej, jeg ved ikke, hvad det er klart. Jeg har holdt mig selv. Jeg ved ikke. Ja, vi andre, vi kan ikke syde på. Ja. Jeg tror også, det er bedre. Før var den nordlige nok bedre. Det går i hvert fald træls at skal til over for at komme i mål bagefter. Ja, det gør jeg heller ikke. Det fortsætter. Ja, det gør. Thank you.
er så den første i mål. Ja, det er fandme hurtigt. Så har vi fedtet lidt i det, tror jeg. Ja. Eller rejser sig, han går over målstregen lige om højbrug. Kan jeg se. Så er det fladt herop. Ja, det sidste stykke. Ja. Vi skal passe på, når vi runder ind over og rammer mærket. Der er meget fladt lige på den anden side, hvis vi kommer helt ud i yderste hjørne. Ja. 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 På vej væk i 31. Tak. Slum, Egon. Godt for dig. Ej, det vil jeg ikke. Ja, det gør. Du er da kommet foran den her over, må man sige. Ja. Det var fedt, at jeg skulle sove. Og dog.
godt fedt. Godt ude, Egon. Nej, det ved jeg ikke, men der er sådan nogle svære riber, man skal over der på vej ned. Ja, ja, men det synes jeg også, der er den her vej. Jeg har kun mødt ét eneste fly på min vej. Ej, men det er lidt trist, ikke? Der skal man have et par 30 for at kunne køre det fint.
var lidt dyrt at være forlæg. Ja, det var meget dyrt. Også for mig. Jeg må finde helt om på bagsiden i 2900. Jeg ligger i 2400. Ja, det gør jeg også lige om lidt, for det er synd, at der er helvede til herovre. Jeg tror Finn, han fik lige nok til de 100 meter mere, der gjorde, at han bare lige kunne gå ind og vende og så videre. Ja. Ja. Ja, men jeg ligger sidst af dem, der kommer ind til videre. Ja, men du skal lige lægge 10% til din point. Ja. Forhold til 22 og 9000. Ja, ja. Det mangler højde til. Ja. Ja, det ligger lige over.
kunne have gået med dig rundt der til. Nej, men jeg måtte jo hen og så tilbage. Ja, der er stedet for. Det er flot fint. Er det nu? Ja, så lykke. Lykke. Ja, det er flot. Ja. Ja, det er sgu godt. Ja, og der kommer du op i flot stil, Torben. Jeg ved ikke, om det er nok, det her. Skal du op og vinde, eller hvad? Altså, jeg er på vej mod sidste. Til sidste endpunkt. Ja. Ja, ja. Der var din vinge derovre. Ja, det var der også. Jamen, det går nok. Jeg smadrede ikke min flyver denne gang. Altså lige før, at det var mig, der smadrede din flyver. Jamen, det gør ikke noget. Vi er jo landet her, så. Jeg tror sgu, jeg overhaler dig, Chris. Det tror jeg sgu også. Ikke gå hurtigere end 180 her. Så det kan du da nemt overhale. Nej, sådan er det. De 100 meters forskel der til sidst her, det var sgu rigtig meget afgørende. Tillykke til. Okay. Ja, tillykke. Lykke. Du flyver for stærkt, Claus. Ja,
jeg ved det godt. Men jeg kan sgu dårligt flyve langsommere. Det var en speciel tur, må man sige. Ja, det var det sgu. Ja, jeg synes, det var jeg har en officiel klage til vedkommende, der har lavet opgaven. Ja. Det var da en udmærket tur. Den var god, var den ikke? Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes, den var faktisk var rigtig god. Ja, helt sikkert. Det, jeg synes, der var godt, det var ikke, det var ikke sådan en super racertur. Tillykke, Chris. Ja, da. Tillykke. Ja, tillykke. Nå, jeg tror, jeg skal være heldig, hvis jeg får 900 point i dag. Ej, det ser godt ud, Finn. TIB, for han har indtil videre ligger han med 1000. CSI, han ligger nede på 940 point. Ja. Og han er et minut hurtigere, end jeg er. Jo, når du ligger 10% oven i 148, så er du nummer 1 på den server her. Nej, det er ikke, fordi du skal tage CSI. Han er også flot i en janser. Han er hurtigere, end jeg er. Åh ja, okay. Han bliver selvfølgelig nummer 1 her på serveren. Ja, og han har uploadet. Ligger med 940 point. Hold da. Der er der sgu nogen, der har fløjt der. Er det ikke en klubhus hernede? Nej. Så vi må tørste. Ja, vi må drikke, hvad hedder det? Halmevin, måske. Ja, det var noget der. Nå, men tørste har det også. Jeg giver sgu en bajer over TeamSpeak, det er gratis. Jamen, så skal du dem også åbne den. Ja, Torben, du kommer da også hjem med sådan en fornuftig tid. Ja, jeg spildte alt for meget i starten. Jeg kom jo ind i forkert sted i de bjerge. Ja. Værsgo, Chris. Tak for det. Det var dejligt. Jamen resten, det er faktisk for meget fint, men i kvarteret, det røg jeg da nok derhen. 10 minutter. Ja, hvis du flyver full speed fra nu af og til du er hjemme, så ligger du ikke så dårligt endda du. Fint, du har da fået 921 indtil nu. Ej, det er lidt trøst. Ja. Har du vendt? Ja, ja. Nå, jeg vil skynde mig at sige tak for det. Jeg tror, at du kommer hjem i fornuftig stil alligevel. Ja, selv tak, Chris. Vi snakker selv. Ja, hej. Ja, hej Chris.
det ser godt ud, Torben.